Je kan bare ikke sige noget i skærmen. Ja. Nå, for at sige. Så går den brandmand derovre, Niklas. Sådan der. Han er en over i vores sag, ikke? Der er et skib, der hedder Tom, den der over lille den der over med alle de der sejl i går. Det er lille dans, som